Hej og velkommen. Ja, nu skal I høre rigtig godt efter. Vi starter jo her ved begyndelsen, her hvor det store Big Bang. Og så blev alle planeterne jo skabt efter den kæmpe store eksplosion, der var. Så med tiden, så kom alle planeterne, efter mange millioner år, så kom flere og flere planeter til. Så kom jorden. Og på den jord, der var der også dinosaurer, som gik rundt. Ja. De levede også i mange tusind år, de dinosaurer, kødæder og planteæder, og de vidste ikke, hvad skæbnen den var. Men så en dag, så kom der en asteroide på vej mod jorden, knald ind i jorden, og så kunne livet starte forfra. Så havde vi jo mammutterne, og vi har hajerne. Mammutterne, de døde så, fordi så kom der også noget istid, og ja, og så havde vi jo, så i dag har vi jo hajerne. Så kom menneskene. Så kom menneskerne til verden med mange tusind år, millioner år imellem. Og det er jo sådan sikkert der, hvor vi er i dag.
alle nok på ryggen. Sidde heroppe.